Vi har simpelthen pakket nogle ting ind, som vi tænker har defineret dit liv. Mm-hmm. Og så kan du måske knytte et par ord til de gaver, som Oliver nu kommer til at overrække dig. Tænk, hvis vi tager fuldstændig fejl. Ja. Du håber, at siger, det må være en anden, jeg købte det med. Jeg aner ikke, hvad det er, jeg har fundet. Ja, det var Drew Barrymore. Ja. Ja. Så tæt på. Det her, det er noget, alle kan bruge, kan jeg se. Ja. Ja. Det er kaffe. Ja, og det er fordi, vi har jo læst, at en af dine afhængigheder, måske faktisk den eneste, kaffe. Ja. Ja. Ja, det skal man jo have. Men er du kaffe snop, Drew, eller er du alt drikkende? Kaffe. Sådan en filter kaffe, der har stået et par timer, det er min favorit. Nu er jeg jo nordjyde. Det er ikke fordi, at man konsekvent er nærig, hvis man er nordjyde. Det er det ikke. Det er bare det der med, at jeg vil gerne have noget for penge. Ja. Og jeg vil gerne ikke betale 40 kroner for en lille bitte dårlig filter kaffe et eller andet nede af en sted på Nørrebro. Der vil jeg vil gerne have et libitum kaffe for en 20'er. Jamen altså. Godmorgen. Det her er Radio 100.